Ja, jeg vil jo så sige velkommen til Los Angeles. I har set lidt af hverdagstrafikken her i Los Angeles, og det er altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er 8 spor i hver side. Og jeg ved ikke, jeg har ikke lige talt bilen, men der er særligt kommet med mange. Vi er kommet lidt tidligere, end vi havde regnet med, men til gengæld har vi jo fred og ro på, kan I jo godt se. God tid. Vi kører 20 km i timen. Det er cirka 12 miles. Vi er på vej ned til et hotel i Long Beach. Det lyder farligt fint. Det regner vi også med, at det er. Vi skal være her tre overnatninger. Det er næsten tre døgn, vi skal være her. Vi skal hjem søndag, det er torsdag i dag. Så vi regner med, at nu får vi en stille og rolig afslutning, og så må vi tage rundt i LA og kigge på alle de der lidt skæve ting, som man normalt ikke kigger på, når man nu er her i byen. Men sådan vi tager det roligt, vi får slappet af, og vi kommer hjem i god ro og orden, så vi er friske og udvildt og ikke skal på ferie, når vi kommer hjem. Rekreation bliver det næste. Udover det, så vil jeg faktisk gerne rose amerikanerne. De er meget, meget gode til at køre i kø. De skifter ikke vognbaner hele tiden. Det er ikke sådan, de kører ud og ind. De snakker, der er et hul her. Baf, jeg skal ud her. Nej, de holder deres linje. Det går derudad. Det går ikke stærkt, men vi flytter os hele tiden. Så den rose skal de have. De dytter ikke. Der er ikke nogen, der dytter. I kan ikke høre noget. Vi kører bare. Ikke hurtigt, men vi kører. Vi kommer frem. Og igen, 8 vognbaner, 16 vognbaner fyldt med biler, ikke en eneste af dyrene. Hvad der er, det er sgu da fantastisk. Jeg vil gerne byde jer velkommen til eksklusiv fremvisning af fængselskampen for Silence of the Lamb. Vi vil nu gå hen og så se på Hannibal Lecter selv. De har simpelthen taget hele setupet og bygget her i kælderen på Hollywood Museum. Så hvis I kommer med her, så skal jeg vise jer gangen, hvor Clarice går nedad, hvor de forskellige dødstøttende fanger, super færdige, sidder her. Den ene mere sindssyg end den anden. Hvor man så til allersidst kom hen, så Hannibal Lecter selv. Hvor der er vækstplads for ham. For det han var absolut ikke for noget. Ind til sig. Ikke engang en papirklips. Og nu har de godt nok låst skuffen her, for den virkede frem til sidst, jeg var her. Altså, det er den originale opsætning, de har sat op hernede. Det er meget spooky. Altså, hårene på armene rejser sig. Det er næsten som at være der selv. Gå og kigge rundt om eneste hjørne om Hannibal, han nu lige står der. Og vi nu lige mister en arm eller et hoved, eller hvad fanden der sker. Jeg kan kun anbefale det. Hvis I har set filmen, så er I nødt til at komme herned. Vi er ved Hollywood-skiltet. Det står heroppe bag os. Det vil nok de mest fotograferede bogstaver på denne klode. Lige hvorfor de er blevet sat op, det forstår jeg ikke helt. Fordi det er bare sådan nogle hvide bogstaver, der bare skåret ud i noget plastik, og så klasker op på et bjerg. Det er ikke så fantastisk, men vi er her. Vi har været her, vi er blevet fotograferet her. Og vi kan nyde udsigten, som alle de her rige mennesker, der bor op omkring Hollywood-skiltet, de har. Der er en fantastisk udsigt heroppe, og utroligt godt vejr. 35 grader. Ja, hvad skal vi sige? Vi nyder livet. Vi ser Hollywood. Vi ser Palm Springs, skulle jeg til at sige det. Der har vi jo været for længe siden. Men vi ser stederne. Vi kommer der, og vi rapporterer derfra. Og vi er kommet op til et udsigtspunkt, der ligesom viser hele LA. Vi kan ligesom se downtown derinde med højhusene, hvis vi kan se det på grund af disen. Solen er på vej næsten ned. Det er simpelthen en fantastisk udsigt over en kæmpe, kæmpe, kæmpe. Amerikas største by, både i udstrækning og antal beboere. Det er helt fantastisk. Ja, vi har lige været inde og se noget af Warner Bros.
desværre ikke nået en af de store ture, fordi vi kom lidt sent. Men vi har dog lige ind og se lidt af, hvad det er, de laver. For de har blandt andet produceret Harry Potter og Venner, som jeg aldrig nogensinde har set. Men de har lavet forskellige små film, som der er blevet store i tidens løb. Vi er lige ved på The Smoking Joint at spise. Og det har nok været... Ja, altså... Jeg vil komme der til at sige, hvad det er det bedste måltid, vi har fået på den her tur. Måske noget af det bedste, jeg har fået i USA. Jeg fik sådan nogle crispy kyllingevinger med en tæsket god dressing og lidt salat til. Sammen fik Frank som... lavede sådan noget starter. Og så fik Frank, han fik en oksemørbrad, der var røget med noget bakke kartoffel og et sødt løg, der var fyldt med noget tingeltangel. Og jeg fik nogle ribs, der var selvfølgelig var røget, og noget håndskåret pomfritter, og også et sødt løg. Og det var i topklasse. Betjeningen var god. Der gik lige lidt galt med, om da vi fik vores starter, så kom maden, inden vi var færdige med starteren, men det er hvad der sker. Betjeningen var god. Pæne piger, store bryster, det kan vi også godt lide. Så der er vist ikke andet at sige herfra end 4 ud af 5 kasser for betjening og mad.